Det jeg som ser det her, jeg hedder Per Evan og har betragtet jagt, fiskeri og natur som en helt naturlig del af mit liv i næsten 50 år. Jeg kommer gerne ud til jer og deler min passion med jer, og så kan vi sammen forlægge og tilberede enten noget vildt eller noget fisk, og selvfølgelig smage på det bagefter. Men det er meget lettere, at I ringer til mig, så aftaler vi sammen et program, som passer jer. Vi ses.